Samlet set viser resultaterne for hele forsøgsgruppen for de i alt 14 festivaldeltagere, at de taber sig i vægt, men øger deres fedtmasse. Derudover skal de producere mere insulin for at holde blodsukkeret nede. Der er også en tendens til, at deres kognitive evner, altså deres mentale evner, forringes, og så får 4 ud af 14 så meget ekstra fedt i leveren, at de får diagnosen fedtlever. Forskerne har dog holdt øje med deltagernes fysiologi siden, og den er blevet normal igen efterfølgende.